Hallojsa alle sammen. Så er det tid til endnu et hike her på... Det var da meget sødt. Så er det tid til endnu et hike her på Madeira, og i dag der skal vi hike Virara do Lerano. Hvad siger du så? Hold da op. Olal. I dag skal vi hike det, og ruten den starter her, og som vi kan se, så er det altså et kysthike her på den nordlige del af ikke Milano, Madeira, på den nordlige del af Madeira. Ja, vejret det har styrt regnet hele dagen i dag. Lige nu regner der ikke, og lad os krydse fingre for, at det bliver ved sådan, men ellers så må vi sgu også tage den i regnvejr. Er du klar til at skære afsted, baby? Let's do this. Let's go, baby. Udsigter her, ligesom den vi står ved nu. Altså, det er sgu da om noget værd lige at gå lidt ekstra for. Er det ikke det, baby? Oh yes. Oh yes. Så er vi tilbage ved bilen efter et fantastisk hike. Og jeg vil sige, er man her på Madeira, så skal man også opleve det her hike her. Altså, der er så mange fede vandreruter her på Madeira, og den her, det er helt sikkert en af dem.